Skal vi starte musikken? Jo, vi skal ikke skrive start. Skal vi musik? Er der nogen, der ved, hvad vi starter? Er der nogen, der skal fejle det? 3, 2. Lad os gå. Der er masser af ting. Masser af ting for. 4, 3, 2, 1. Musik siger lige nu. Ja, den lille Anders BP sutter pik og alle ved det. Min så deforme diller er den han sutter og det kilder. Han er ja, hun er øko. Fuck nu, det bare er det loko. Som er Svendsen, som det liller. Som er DB også kilder. Vi er røde. Vi er vilde. Vi står sammen. Side om side. Vi er røde. Vi er vilde. Vi står sammen. Side om side. Mega pik. Alle ved, han er epic. Moses Lauers, der er lille, som kun findes ved lidt snille. Jonathan er pokerspiller, men han har en lille diller. Så hvad for skal han dog gøre? For jeg står der meget større. Vi er røde. Vi er hvide. Vi står sammen. Side om side. Vi er røde. Vi er hvide. Vi står sammen. Side om side. Vi står sammen. Side om side. Vi er røde. Vi er hvide. Vi står sammen. Side om side. Vi er røde. Vi er hvide. Vi står sammen. Side om side.